Første ansigtsbevægelse, og det er, hvad hedder du? Jeg hedder Hans Plovgaard. Og værsgo. Og vi tager toiletscene 4. For Berthe Nielsen. Og hvad hedder du? Celine Linding. Jeg hedder Frida Kvist. Værsgo. Ja, det kan vi da godt. Ja. Og du hedder? Ida Andersen. Og hvad hedder du? Linnea Wisse Pedersen. Værsgo, kig ind i kameraet og lav din figur. Hvad hedder du? Olivia Husen. Værsgo, lav din figur. Jeg hedder Jeppe Johansen. Victor Brandsen. Vi er færdige. Okay, Victoria Ebbe Jensen. Tak. Vi kører. Og værsgo. Sabina Dagen. Og du fortæller mig, hvad du hedder. Nadia Wisse Pedersen. Og så laver du din figur. Tak. Og værsgo. Hvad hedder du? Gunilla Bæk Jensen. Og så kigger du i kameraet og laver din figur. Ready? Vi kører. Vi kører. Værsgo. Okay. Ja, men så vil jeg da bare lige sige, at det her A, det svarer jo til det her A størrelsesmæssigt set. Og så står der 2 her. Det betyder jo i anden. Okay. Frederik Bjerghøj ser. Så kigger du i kameraet og laver din figur. Okay. Ej. Du må godt lave den en gang til. Kig ind i kameraet og lave den en gang til. Ej. A skal ganges med A. Lad os nu sige, at A er 3. Så skal 3 ganges med 3, og så bliver det så til 9. Og så bliver A pludselig til A i anden, det bliver pludselig til 9. Værsgo. Og på den måde er det også med B og med C. Aha, vi tager en gang til. Så vi skal lige have... Hvem skal vinde i dag?